Det det Gerts fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Han ønsker sig en gave, for som han har ønsket sig i år, med dejlig chokolade og kære til. Hurra! Yay! Tillykke med fødselsdag! Tillykke! Så er vi blevet en stor dreng nu, hva? Wow! Hvad er det for en kage? En wakki-wakki kage, ja. Kom ud i køkkenet. Der er også fødselsdagsgaver til dig. Værsgo! Op, man! Jeg har taget den her siden. Hvad er det? Det var dig. Nu du ikke sådan. Det var hoggy-hoggy, ja. Wow. Jeg ved ikke. Det er lige mig. Du må ikke have noget drik. Han smiler også. Du har chokolade på dine tænder. Happy birthday, baby. Er det en baby? Happy birthday to you.